virkelig elsker mig, så giver du mig en diamantring, der er mindst så stor her. Ja, jeg skal nok gå op på museet og tage den. Okay, og det skal være inden for 24 timer. Ja, jeg skal nu mig afsted. Afsted. Godmorgen, chef. Det går rigtig godt. Der er ikke sket noget. Men det eneste der, det er bare, at rengøringskronerne, de synes, de ikke får nok i løn. Så det må du nok hellere gøre noget ved, fordi de flere, og de gider ikke gøre mit kontor rent, og det synes jeg er pænt træls, så det ordner jeg. Og godt. Åndsvære rengøringskoner. Sådan. Jeg tror lige, jeg vil lave mig en kop kaffe. Hov! Jeg er så fri. Så må jeg have dig hjem. Shit, diamanten er væk. Chefen! Fuck, chefen! Det må være den her. Hvad fuck gør vi? Jeg tror, jeg må ringe til politiet og se, om de kan finde fingeraftryk. Hey! Hold nu op, jeg går sådan ned! Lys! Hvis du rører, skyder jeg. Smid dit våben. Vasken. Jeg har smidt mit våben over masken. Vend det om. Ha! Nu skal du en tur i spillet. Kommer han ikke snart? Det ser ud til, det som der kommer nogen. Hej, skat. Hej. Jeg har ikke nogen diamant. Hvad fanden? Jeg har en anden med hjem. Goddag, det er politiet. Klokken er 18:11, og du er anholdt. Nej. Jo. Det er bøsse. Og diamanttyveri. Vil I venligst følge med mig? Nej, helst ikke. Kom med. I skal følges med mig. Så fortjener jeg fandme også at blive den nye chef. Nu skal jeg sgu hjem og have en kold pilsner.